Hej Ski. Jeg hedder Tia. Der kender I ham der Fedtberg. Det er 5-5. Han er lige så stor som et kæmpe bjerg af han. Ja. Det passer altså ikke. Nej. Han er nemlig min bedste ven. Det må du ikke sige, Tia. Ah. Er det den der, jeg skal kigge i? Er jeg på film nu? Tia, hvor er du? Jeg bliver filmet nu. Hvor? Må jeg være med? Det skal ikke, hva'? Er jeg for tæt på kameraet nu? Nu kan man kun se min næse. Skal vi lege os to? Kys. Jubi! Hopper, hopper, hippie, hopper. Det er ikke hver dag, man er på kamera altid. Det er sådan lidt underligt. Så bliver vi til levende billeder. Det er meget skægt, det er det. Ja, vil du give et nummer? Jeg går lige en tur. Hopsi, hopsi. Jeg er ret god til at hoppe. Det er derfor, de kalder mig Tia. Hop, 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 hop. Hoppe, hippie, hopper. Det kan være, at Esel vil give et nummer for jer. Kender I Esel? Han har sådan en fin julehat. Ja, det har han. Og han er rigtig dejlig. Er jeg på nu? Okay. Nu kommer Esel. Han vil hisse på jer. Måske vil han give sin julehat og lille julesang. Ja, han er ret sød. Hej med jer. Jeg kan en lille sang. Vil I høre min sang? Det er sådan en lille sang med mine ører og sådan noget. Nogle gange så letter jeg, når jeg synger. Jeg prøver i hvert fald på, om jeg kan flyve. Okay, nu kommer den. Var jeg ikke meget god? Jeg kan godt synge lidt, ikke? Det synes mig. Høj, høj. Det var Esel. Er han ikke god? Vi bliver altså nødt til at køre nu, ikke? Okay. Hej, hej.